Hej, vi skulle lave den af Askers video. Ja. Eller skal du fucking sige? Ja. Kanelkage. Yeah. Det kan jeg se der. Haha. Godt lide kage. Og hvad er den næste? Kan du lide kage? Ja, jeg godt lide kage. Jeg elsker kage. Hvad skulle I have heddet, hvis I var på piger? Mustafa. Hej. Mor! Ja, hej. Vi fik lige ringe rundt, og jeg skulle hedde Maria. Jeg skulle have heddet Ida. Nå, men Ida, lad os komme videre. Okay, Maria. Næste spørgsmål. Kan du godt lide kagetrude? Nej. Jo, selvfølgelig kan jeg. Okay. Hvorfor lavede I en side? Fordi vi kan. Ej, jeg tænkte, det var sjovt at prøve. Sjovt. Yeah. Og så blev det bare. Okay. Synes I, morgens blog er nice? Mega. Her er med sjov. Det er min yndlingsblog. Morgens blog. Hvad Tomater ved skulderød. Hvorfor griner vi af det? Okay. Og tomater. Okay. Tomater siger også. Tror jeg. Okay. Slikpærs chips. Chips. Slik. What? Nej. Hvorfor er I så søde? Fordi vi kan. Au. Ja. Kan I godt lide biler? Ja. Ja. Okay. Yndlingsfarve. Det ved jeg ikke. Blå eller grøn. Blå eller rød? Blå eller grøn. Oh my god. Okay. Livret. Livret. Det er chilis eller stegt flæsk på persillesauce. Ja, det ved jeg ikke. Kajsuppe eller sådan. Kajsuppe. Og din Kajsuppe. Yndlingsbil. Corvette eller Lamborghini. Det var faktisk Eller ikke. Corvette. Du ved ikke, bare en, du ved ikke. En bil. Jeg går lige bil. Ja. Pandekaffes tomater. Pandekaffes tomater. Jeg tror, jeg siger tomater. Jeg tror, jeg tager kage. Ej, pandekager. Nej, pandekager. Pandekager. Pandekager! Jeg skider på det. Kartofler ved chili. Ej, det er nok kartofler. Kartofler siger også. Okay. Hvor helvede, mand. Okay. Han fucking... Er det ikke en sej dyne? Sådan en skelethoved. Hvorfor er I pæne? Fordi vi kan. Ja. Fordi vi kan lide kage. Og så er der en, der fucking har skrevet, hvad siger jeg mig? Det kan du ikke svare på. For det er et privat. Privat personligt spørgsmål. Okay. Hvorfor er mine venner spørger Rundetegn Brinkmann Andersen om? For fordi vi kan. Peste, vi er så ris. Peste. Peste. Jeg er helt i ris. Desværre. Det kunne jeg heller ikke engang, men nu kan jeg. Ja. Desværre. Nu er det kylling, jeg ikke kan lide. What the fuck? Jamen, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan lide kylling. Okay, der var lidt fail i klipningen. Jeg mener, jeg skulle se det før. Kom nu, flere spørgsmål. Der er flere spørgsmål. Ja. 2 hænder. Jeg har 4 hænder. Ja!